this person will never be the same. Not because of anything we did, but because they could see for themselves that they are the creator of their world. For 3 år siden igangsatte afdeling Q på Skejby Sygehus et alternativt coachforløb for en gruppe HIV-patienter, som blev ledet af Mark Druin, også kaldet Hawk of the Yellow Wind. Selvfølgelig var der også noget på spil, fordi det er en anden måde at behandle på, end det vi normalvis gør. Hawk laver kurser og coachforløb med udgangspunkt i gammel visdom fra oprindelige indianske folk i Nordamerika. Han har undervist mennesker i hele verden og har de seneste år beskæftiget sig med HIV-patienter i Danmark. Målet med coachforløbet på afdeling Q var at give personer med HIV værktøjer til at takle mentale og sociale udfordringer, og på den måde nedsætte risikoen for, at de udvikler depression. Overlæge på Skejby Sygehus, Lars Østergaard, tog den kontroversielle beslutning om at igangsætte det alternative coachforløb. Hawk kan nogle ting, når det drejer sig om at få folk til at få det bedre og tage større ansvar for deres eget liv. Så derfor synes jeg, det var naturligt at prøve at se, om ikke det, han kan, også kunne være til gavn for vores patienter her i afdelingen. Det er fandme god kaffe, det kan jeg godt love for. I den periode, hvor jeg sådan lige efter gymnasietiden i øvrigt finder ud af, at jeg også er bøsse, altså så er det ligesom om hele verden den bliver vendt op og ned og tænker, hvad fanden er nu det her for noget, ikke? Det var sådan en åbenbaring, og der begyndte mit liv for 11 år. Det var det i den der 19-års alder, ikke? Satan, nu intet, der kan slå mig ud længere. Nu kører det for mig. Ja, ham skal jeg nok lige ringe til. Ja. Der var jo sket det, at kondomet var sprunget under den der akt, og der var jo en reel risiko for, at det kunne have været sket. Ja, hej, du taler med Tine Laursen, ude fra Skejby, afdeling Q. Det, du skal være sikker på, det er, at der ikke har været sæd eller blod inde i dig. For han har jo noget måleligt virus, ikke også? Og Tine Laursen, som jo er rådgiver ude på Skejby Sygehus, hun kom selvfølgelig også ind og tog mig i hånden, da jeg lå i sengen, og så sagde hun, ja Jacob, vi har jo taget den her HIV-test. Og den viste sig at være positiv. Jeg kiggede Tine i øjnene, og så væltede korthuset bare, så tudbrølede jeg. Jeg var ret sikker på, at alt det sjove her i livet, det var slut. Sport har været en stor del af mig, lige siden jeg har været en lille knægt, og har altid elsket at dyrke sport. Jeg var sikker på, at det var slut. Slut med beachvolleyball, slut med volleyball, slut med svømning, slut med alt sjovt. Og samtidig selvfølgelig også slut med muligheden for at forelske sig, slut med kærlighed, slut med alt, var sjovt her i livet. Og det gjorde jo mega ondt, at de tanker var der, og at jeg virkelig troede på, at det var slut. Det er sådan, at når man får konstateret, at man er HIV, så er der noget opbakning lige i starten. At der er en rådgivning, der er noget terapiforløb, så man hurtigt kommer igennem det første chok. Det er dejligt, du kunne komme. Jeg synes, at meget af den overbelastning, jeg ser hos smitte, det handler om relationer til andre mennesker. De er bange for afvisning og bange for ikke at være gode nok. Det, jeg tænkte dengang, handlede meget om en helt basal følelse af frygt. Frygt for at miste. Og den blev, altså frygt for at miste venner, ikke? Familie, nevøer. Frygt for at miste. Cirka 6.000 mennesker i Danmark lever med HIV. HIV anses ikke længere for at være en dødelig sygdom på grund af effektiv medicinering. Dog oplever HIV-patienter ofte psykiske og sociale udfordringer på grund af deres sygdom. Bobby Zachariah er en af Danmarks førende eksperter inden for sundhedspsykologi. Han har i en lang årrække forsket i de psykiske konsekvenser, der kan være forbundet med kroniske sygdomme.
Det at have en sygdom som HIV kan måske særligt være det, man kalder stigmatiserende, altså være stemplende. Man kan føle sig placeret i en gruppe og føle, at andre ser på en på en anden måde, end de ellers ville se en på. Og det kan jo være udfordrende for ens selvbillede, det kan være udfordrende for ens selvværd, at føle sig stemplet. Det blev meget vanskeligt at nå mine mål. Jeg kunne ikke. Jeg blev bange for faktisk at gå uden for en dør. Ikke at det var sådan, ja, det var grænsen til noget depressivt, men jeg orkede faktisk ikke at gå ud og vise, hvem jeg var. Så jeg begyndte så småt at forsumpe. Og så er det, at jeg via en af mine besøg ude på Skejby sygehus får besked om, at der starter noget nyt projekt op her. Der er en informationsmøde. Har du lyst til at komme med ud og se, hvad det er? Hawk har mange års erfaring som coach. Han oplever, at deltagerne i hans coachforløb får et radikalt andet syn på livet og hverdagens udfordringer. Myself, personally, I have witnessed this. Someone transform in a moment. And watching that transformation is sometimes from one meeting to the other, or even during a meeting. And then seeing that take place is something you can't really put words on. Because one knows that from that point on, their life won't be the same. Det er jo mennesker, der er syge, og derfor er det ikke sådan, at man bare kan kurere sygdommen med noget medicin. Man bliver nødt til at se på det hele menneske, og det gør man kun ved at arbejde med både hjerte, sjæl og krop. Vi har jo i årevis slåsset med, at det var svært at komme det der stigmatisering til livs omkring HIV. Og det kører sådan 2 veje, at vi kunne se, at samfundet har været med til at stigmatisere HIV-smittet, men de HIV-smittede har også været med til at stigmatisere sig selv indvendigt fra. Og den har vi ikke kunne knække. Og vores tanke var, at tænk, hvis man kunne rydde noget af stigmatisering og diskriminering væk, så ville man kunne få folk til at leve et bedre liv. Så vores mål var jo at prøve at invitere en indianer ind, som havde nogle andre metoder at gå til den slags, end vi kender til, for at se, om det kunne gøre en forskel. Stop. Jeg var meget nervøs, da vi første gang tog kontakt til Hawk. But to take a good look, because a lot of times we're going to miss details sometimes, won't we? Jeg var selvfølgelig nervøs over for, hvordan det ville blive modtaget, fordi det her, det er utraditionelt, og det at tage en indiansk medicinmand ind i behandlingen af vores HIV-smittede på det her højt estimerede hospital, det er, vil jeg sige, grænseoverskridende. Hawk kommer fra Canada, og han beskæftiger sig blandt andet med, hvordan mennesker kan lære at leve i harmoni med sig selv og sine omgivelser. My real passion is the deeper aspects of personal development, like understanding our personal boundaries, how to address fear. What we've explored is the whole human being. It's about becoming connected and awake and aware of ourselves and the ability to take responsibility for our life. Afdeling Q inviterede personer med HIV til at deltage i coachforløbet med det formål at nedsætte risikoen for depression blandt deltagerne, samt at øge deres evne til at takle mentale udfordringer. Man undersøgte, om coachforløbet havde den ønskede effekt ved at måle patienternes mentale helbred før og efter forløbet. Nu er det jo ikke sådan, at man bare kan gå ud og eksperimentere med nogle ting i sådan et sygehusvæsen. Det bliver man nødt til at gøre under standardiserede og ordnede forhold, og derfor har det været vigtigt for os at sætte det her op som et forskningsprojekt. Så du kan sige, at det her er alternativ behandling, undersøgt på ikke særlig alternative måder.
Den 26. november 1986 blev jeg ringet op og fik at vide, at jeg var HIV-smittet. Så fik det at vide per telefon. Det var 1 uge efter min 16-års fødselsdag. Så der startede det positive liv. På det tidspunkt, der var HIV, det var jo bøssepest, og det var Guds straf over bøsserne, og det var de avisforsider, der var omkring sygdommen på daværende tidspunkt. Og det var en ny verden, som en 16-årig skulle til at lære at håndtere. Det var lidt svært. Noget af det, som jeg synes har været sværest, det har simpelthen været det, at så mange af mine venner fra bløderverdenen også gik hen og blev syge. Vi var cirka 300 blødere, og af de 300 var vi 91, der blev smittet. I dag er vi 24 af de HIV-smittede blødere tilbage. Og i og med, at jeg har været på sommerlejre sammen med de andre bløderdrenge, har været indlagt sammen med de andre bløderdrenge, har jeg jo kendt mange af dem, der er døde. Det har været afsindigt hårdt. Og det har været meget hårdt, den der med hele tiden at have i baghovedet, hvornår er det mig, der ligger i hospitalsengen. Og se min familie og venner stå omkring min seng, og opleve, at lægen sagde, nu er han død. Det har været meget hårdt. Det er et mareridt, som har fulgt mig tæt igennem meget af min tid. Der er stadigvæk folk, der bliver ekstremt bange, når man fortæller dem, at jeg er så positiv, jeg har papir på det, og de finder ud af, at det er, fordi jeg er HIV-smittet, jeg siger sådan. Jeg fik tilnavnet Palle HIV. Det var jeg ked af. Det er jeg stadigvæk den dag i dag. Når folk de stadigvæk omtaler mig som Palle HIV, i stedet for Palle Skovby, så bliver jeg sgu ked af det. Da jeg først fik brevet om, at der skulle foregå et såkaldt indianerkursus i Skejbys regi, der tog jeg brevet og smed ud og tænkte, det gider jeg simpelthen ikke at deltage i. Nu må de skulle stoppe. Og tænkte, det er for meget hottentot til mig, det der. Palle mødes med Ib og Jakob på Skejby sygehus for at tale om coachforløbet. Jeg havde det sådan, på det tidspunkt, jeg synes, jeg havde prøvet alt. Altså alt muligt forskelligt, ikke? Altså alle de der forskellige historier, man havde hørt om, hvad der kunne være godt for os. Og så kunne hjælpe mig, om ikke sygehus pludselig kommer og smider en indianer i hovedet på os. Næsten, jeg ville ikke. Men så kom der så åbenbart et afbud op til, så Tina hun ringede til mig en uge før kurset skulle løbe af staben og sagde, der er en ledig plads, du skal med. Ja. Jamen, jeg vil ikke. Jamen, du skal. Godt, sagde men jeg vil have lov til at køre hjem første dag, hvis det er. Det var helt i orden. Så satte jeg mig ned. Så gik Hårgælde til gang og fortalte sådan lidt starten af, hvad det var, vi skulle igennem. Og der fik jeg også bare den der, okay, hvis jeg skal være med i det her, så er det 100% eller ingenting. The tools and the practices and the exercises and the theory are all the same material that I have used with business people, leadership programs, the general public. So it wasn't exclusively made for HIV patients. You chose to come here. You know how brave of an act that was? To make a decision, okay, I'm going to go and hear this weird guy. You know, it's a little bit different, isn't it? You know. So what's this all for? It's learning how to become a healthy adult. Really? I mean, isn't it? And is it woo-woo? No, it's called basic common sense. Is it complicated? No. Yeah, it's a little bit of discipline. It's a little bit of discipline. Jeg blev fanget med det samme, fordi han jo forklarede, hvad det var, det handlede om på sådan en fed måde, hvor jeg tænkte, jamen, det er netop ikke sygdom, død og elendighed, det skal handle om det her, men det handler om at tage udgangspunkt i dig. Og er du parat til at forandre, så skal du være med på det her. Er du ikke det, så skal du ikke være med. Og jeg kan huske, at jeg spurgte ham om, hvornår skal vi så i forløbet lære at skyde med bue og pil. Så fik jeg simpelthen bare et blik af ham, som jeg kunne have fået af svigermøder tidligere. ...30 personer med HIV deltog i forløbet, som varede i 6 måneder og bestod af 6 endagskurser og et 3-dageskursus. Jeg lige vil tro, det var første dag, og han så sendte os ud, og så skulle vi ud og simpelthen prøve at meditere. Ja.
Og, ja, det var noget. Ja, det jeg synes, og så skulle vi stå med armene op, og vi skulle lege, at vi var træer, og jeg tænkte, hold nu op, mand. Og så røg vi så ind i den der meditation der, og der blev jeg sgu fanget. Ja. Og jeg kunne sgu mærke energien lige der. Der kunne jeg sgu allerede mærke, der er et eller andet her. Now go ahead and close your eyes. Øvelsen, som Palle omtaler, hedder grounding, og er en vigtig øvelse i Hawks coachforløb. So imagine your hands reaching out. Bring your hands over your head. Stretch your fingertips like they're small branches of the tree now. Now breathe that earth energy up in through your body, through your chest, and into your head. Breathe it down, all the way down, so that it comes in through your feet and back into your roots. Grounding er en indiansk meditationsøvelse med det formål at give deltagerne mentalt overskud og ro. Mange deltagere har taget øvelsen til sig og benytter den i hverdagen til at slippe bekymringer og få fornyet energi. Da patienterne i første omgang startede i coachforløbet, der var det helt vildt synligt. Efter første weekend, der havde de det mærkbart bedre. Der var kommet meget mere lettelse, og jeg tror stort set alle, der var i gang med forløbet, kom forbi kontoret bare for at sige tak, fordi at vi havde husket at spørge, om de havde lyst til at deltage i det. Udover at lære deltagerne meditationsøvelser, underviser Hawk i grundlæggende livsfilosofi. Han bruger metaforen krig og offer som et centralt begreb, der illustrerer 2 forskellige tilgange til livet. There's really 2 ways of living in our life. One is as a warrior, where we become self-aware, take ownership for our life, and take responsibility. Or we can be in the victim pattern, which is in fear. First, you get to bring your awareness to it, and then you can do something about it. We cannot change anything if we don't understand it. Med krig- og offermetaforen forsøger Hawk at gøre deltagerne opmærksomme på, hvordan de ubevidst handler i forskellige situationer. Teorien er, at hvis deltagerne bliver bevidste omkring deres handlemønstre, vil de i fremtiden kunne klare sociale og mentale udfordringer som krigere i stedet for som ofre. Okay, here's a little story to help us bring us to awareness of what people go through on a daily life. It's a story of a grandfather who's taking a walk with his grandson in the forest, and the grandfather is telling him the story of a great battle that each person has inside of them, and that there are 2 wolves that are fighting. And they're fighting for life and death. And one wolf is about love, compassion, caring, generosity. All the positive qualities that we can think of. And the other wolf is fear, jealousy, judgment, pain, all the negative qualities that we can imagine. And these wolves are fighting and fighting and fighting, and fur is flying, and the child looks up and says, "Grandfather, which one wins?" And the old man says, the one that you feed. Hawk, han kan det, at han kan give dig en ejerskabsfølelse og et ansvar for den situation, du selv er i. Det er meget nemt, hvis jeg har en sygdom, at sige, jamen det må lægeren tage sig af. Hvis det er, hvad skal man sige, tilgangen til sygdommen, så er det faktisk vanskeligt at gøre noget ved den. Først på det tidspunkt, hvor du kan sige, jeg ejer mit liv, jeg ejer min tilstand, jeg ejer min sygdom, jeg ejer også min sundhed, så kommer der en handlekompetence indefra. Og når den er der, så er du i stand til at handle. Jamen, det var jo angsten og så afmagten
Og så kunne jeg bare, altså, det er ligesom en kurve, der kørte nedad. Jeg havde ikke den samme overskud, jeg havde ikke den samme energi. Ib og de andre deltagere brugte krig- og offermetaforen til at forstå og blive opmærksomme på deres følelser og handlemønstre. Det var en hård mental proces, som frembragte stærke følelser hos deltagerne. Allermest så er det noget med at være agerende, frem for at reagerende. Og det er at være warrior, i stedet for victim. Hvis vi skal fortælle om det, det var jo både spændende, og det var også lidt grænseoverskridende at skulle være sammen med en masse mennesker og skulle åbne sig om nogle ting. Og lige pludselig så brød jeg i hvert fald sammen. Altså. Og det gjorde folk rundt omkring. Altså. Fordi man kom til at nærme sig den sandhed, som man snakkede om. Og lige pludselig kunne man både mærke og se det selv. Altså, det er jo ikke hver dag, man sætter sig ned i en gruppe af mennesker, som man egentlig ikke kender specielt godt. Nej. Og så giver los, og så siger, fanden tag det, altså nu skal jeg fandme ud med det her. Ja. Og så vælter det ud med tårer. Ja. Jeg kan huske en gang, hvor vi sad i gruppen, hvor der var en fra gruppen, som brød sammen. Ja. Med 4 i hånden. Og der kan jeg huske, at der siger han Hawk, vi tager lige hinanden i hånden hele vejen rundt. Ja. Og så samler vi energien. Ja. Det var en stor oplevelse. Ja. Det sumte og det brumte i hele kroppen. I think that's probably one of the most important experiences that they went through, was that this was a we experience. The people in this group grew together and opened up together. Der kan være flere fordele ved at deltage i et gruppeforløb. På den ene side ud fra sundhedsvæsenets synsvinkel, så er det selvfølgelig billigere, end hvis man var i individuelle forløb. Men det spændende ved gruppeforløb er jo, at man kan møde andre, der er i samme situation som en selv. Man kan føle sig mindre ensom, mindre alene med sin sygdom. Og alene det at føle sig ensom og alene, det kan have stor betydning for ens psykiske tilstand. En anden fordel ved gruppebehandlinger er, at man jo så også kan følge med i de udviklinger, som de øvrige i gruppen går igennem. Altså hver gang de lærer noget eller opdager noget nyt, jamen så kan man, observere det og sige, hey, jamen det kan jeg måske også. Isn't it a wonderful gift? We've actually all got to witness each other's transformation in this process. Oh, yeah. That's the biggest gift. Yeah. Yeah. I mean, what a wonderful thing we've all given to each other. Hvor har vi egentlig været pisse seje og respekteret og lyttet til hinanden og åbnet op for nogle ret heftige menneskelige tragedier og har fået set på dem med nogle helt andre øjne og nogle helt andre perspektiver. Shall we honor our symphony together? I will always have you in the mind, that's for sure. But I think we also have to go on our own now in many ways. And it's not as scaring as I believed it was for 3 years ago. Because I was fucking scared at that time. Altså lige der til sidst, da vi stod i rundkredsen, det var sådan en fed fornemmelse, fordi jeg vidste bare, at samtlige af os, som stod i den der rundkreds, vi vidste bare, at vi kunne trygt og roligt sige farvel, og så vide, at her stod der en flok mennesker, som har været samlet på baggrund af en lille bestemt virus. Men jeg vidste, at når vi nu alle sammen gik hver til sit, så var det med vidstheden om, at vi skulle nok klare os hver især.
I forskningsprojektet undersøgte afdeling Q deltagernes risiko for depression og deres evne til at takle mentale udfordringer i hverdagen. Undersøgelserne vedrørende depression tager udgangspunkt i deltagernes selvvurderede helbred. Altså selvvurderet helbred er jo en faktor, som har vist sig af betydning for udvikling af sygdom og død. Det har vi spurgt ind til i den her undersøgelse. Og der viser det sig, at personerne scorer deres selvvurderede helbred bedre efter interventionen. Forskerne måler patienternes risiko for depression med et screeningsredskab, der hedder Beck's Depression Inventory. Scorer man over 19, anses man for at være i høj risiko for depression. Resultaterne viser, at deltagerne generelt scorer lavere efter forløbet. Det tyder derfor på, at coachforløbet har nedsat risikoen for, at deltagerne udvikler depression. Før forløbet var 6 personer i stor risiko for depression, og efter forløbet er der kun 1 deltager, som stadig er i stor risiko. Flere er ligeledes blevet bedre til at takle mentale udfordringer i hverdagen. Andelen af patienter, der er dårlige til at takle mentale udfordringer, er faldet fra 48% før forløbet til kun 21% efter forløbet. Det pågældende studie ser jo rigtig spændende ud som et forholdsvis stort pilotprojekt, der faktisk tyder på, at der er nogle ændringer over tid, og måske underkøbet nogle ret holdbare ændringer. Jeg tror, at de her resultater, vi har fået, de kan bruges inden for rigtig mange andre sygdomme. Resultaterne af de statistiske undersøgelser bliver understøttet af deltagerinterviews lavet af en antropolog, som fulgte deltagerne tæt gennem hele forløbet. Af disse interviews fremgår det, at flere personer oplever et bedre mentalt helbred efter forløbet, end før de overhovedet fik konstateret HIV. As strange as it may sound, sometimes the heavier the issue, the greater the opportunity is to grow, to create real transformation in one's life. When one is confronted with death, one's perspective of life changes and how we choose to live. Now, one can live as a victim of that, or one can see it as, hey, this is just a circumstance that I'm experiencing. Now I have an opportunity to really live rather than just survive with HIV. I have an opportunity to turn this around to something that is actually serving me. And now that awareness, some of these people got to experience. Når jeg tænker over, hvor jeg var for 5-6 år siden, og så til i dag, hold da kæft, mand. HIV var katalysatoren, der gjorde, at nu ramlede korthuset. Det var prikken over i'et i forhold til al den dårligdom, jeg egentlig tænkte om mig selv. Hvorimod, at jeg i dag så har lært at se på HIV som en gave. Det er HIV, som er årsagen til, at det rent faktisk er kommet så langt, som jeg er nu. Og har enormt meget mere psykisk og mentalt overskud. Og så længe du tager dine piller hver dag, så kommer du ikke derned igen. Ja. For det tillader. Den allerstørste udvikling hos dem, vi har fulgt, det er at mærke, hvordan de kommer med øget selvværd. Øget selvværd, og dem, der var deprimerede, var i behandling, de er jo kommet af antidepressive, og de har jo været det i mange år. Nogen har endda fortalt, at de troede, det var naturligt at være HIV-smittet og deprimeret og have det så skidt i årevis. Så det har jo virkelig rykket dem fra noget depressivt gennem mange år til at bare kunne leve et helt almindeligt liv. Palle har siden han var ung døjet med dårlig samvittighed over at være i live, da så mange af hans blødervenner er døde af AIDS. Denne dårlige samvittighed er forsvundet, efter han har været igennem coachforløbet, ligesom han har fået bugt med sin mareridt. En af de ting, jeg i hvert fald har fået med mig fra kurset med HAAR, det er, at jeg har fået nemmere ved at bearbejde de her gamle skavanker, jeg har haft oven i knolden med mareridt og sådan noget der. At jeg har kunne søge ind i mig selv og give mig selv lov til
at have det dårligt med nogle ting, og så kan jeg arbejde med de her ting og få dem orden på plads oven i hovedet. Det har simpelthen betydet, at for det første, jeg sover bedre, fordi jeg har ikke de her mareridt. Jeg går ikke rundt med den her dårlige samvittighed konstant mere, som jeg gjorde engang. Det gør altså, at jeg er blevet lidt mere frit. Jeg er blevet en mere frit menneske af den vej. Og det betyder rigtig meget for mig. Jeg føler mig som et ligeværdigt menneske nu. Først, hvis du var presset, eller du var ude i nogle problemer eller et eller andet, så trak du dig meget. Så gjorde du ikke noget ved det, du forsvandt bare. Og så ligesom når du så kom tilbage, så var det ligesom der var ingenting var sket. Altså, du dealede ikke med tingene, som det var, og det gør du helt afgjort i dag, synes jeg. Det synes jeg fandme er godt gået, så det er kunne være til inspiration for mange, synes jeg. En del patienter i det her forløb faktisk oplever, det er, at de har flyttet sig fra at se deres sygdom som en ulykke, til faktisk også at have nogle gevinster ved sig. Det vil sige, at det har givet dem et nyt perspektiv på sig selv, at livet bliver mere nærværende for dem, og at de i højere grad er i nuet. Hvis jeg møder fordommene, så ved jeg, jeg ved, hvordan jeg skal agere overfor dem. Jeg ved, at jeg ikke skal tage ting personligt. Jeg ved, at det ikke handler om mig. Jeg ved, at det handler om, at andre folk er uvidende omkring det her. Så jeg kan ikke forvente, at de er så veloplyste og kender til det her. Afdeling Q har udgivet en videnskabelig artikel i 2014 med resultaterne af coachforløbet, og de håber, at denne måde at behandle mentale udfordringer kan sprede sig til flere dele af det danske sundhedsvæsen. Jeg tror helt klart, det er noget, man kan bruge andre steder også. Hawk har ledet det her forløb og har været rigtig god. Det er nok lige så meget den måde, han arbejder på med hjerne, hjerte, krop og sjæl. At hvis man lader den arbejdsform, tilgang til patienten, få tid og plads og rum i sin afdeling, så tror jeg sådan set, man kan nå de samme resultater. Det her det ville højst sandsynligt blive et bidrag ind i vores kliniske hverdag til at få noget helhed og balance, som vi ikke havde tidligere, hvor vi splittede det hele op i atomer. Indførelsen af det alternative coachforløb kan anses som en del af et større paradigmeskift i sundhedssektoren. Et skift, hvor man begynder at behandle det psykiske på lige fod med det fysiske helbred. I vores sundhedsvæsen har vi været utrolig fokuseret på i et par hundrede år snart, ikke? På skal man sige, de biologiske sygdomme og de biologiske processer. Det at forstå, at psykologiske og biologiske og sociale forhold de indvirker på hinanden, det er noget, man i langt højere grad bliver nødt til at forholde sig til. Så traditionsmæssigt så er det sådan, at læger er rigtig gode til at fortælle, hvad man skal, men vi er ikke så gode til at bruge patienternes egne ressourcer i at takle deres egen sygdom. Og det her, det vender sådan set op og ned på hele den tankegang, fordi det er patienten, der nu kommer i centrum. Og ikke bare sådan i centrum med, at vi tænker på patienten, det gør vi altid, men her er det altså patienten, der kommer ind og arbejder grundlæggende psykologisk og menneskeligt med sin egen sygdom. Jeg tror, mange syge mennesker ville kunne få nemmere ved at takle deres sygdomme ved at hvile i sig selv. Og husk den der med, at ligesom når du skal opereres i et ben og sådan skal gå til fysioterapeut, så skal du trænes op efter du er blevet opereret. Så skal man huske, det er ikke fysioterapeuten, der skal træne dig op. Det er en selv. Det samme skal man med sit hoved. I forhold til, hvis man får en alvorlig sygdom eller et eller andet, så skal man bruge sig selv. Der skal man have nogle værktøjer, som man kan bruge og arbejde med. Dem har jeg fået af Hawk. Det er guld værd. Og jeg synes, hvis man kunne ændre verden, så skulle man være med til at gøre det som en undervisning i skolen og lære at bruge sig selv.